Hvad nu? Hvad er der sket? Der er ikke sket noget. Hun ser det meget godt ud. Du mener det? Hvad er det, der har gjort? Du er lige ved med at være som enden eller et eller andet. Er der sket noget, eller hvad? Nej. Vi skal bare gå det. Altså, Oliver, han er jo en kæmpe idiot, altså. Nu må han tilbage til Lærke. Okay, kan du ikke lige tage en samtale med hende? Bare lige sige, at jeg har givet sig for, at jeg nok om. Altså, jeg nok. Nej, sig jo. Nej. Please, fordi jeg kan ikke. Okay. Du kommer til at hade mig, please. Det kan du godt. Det kan du godt. Jeg bliver nødt til lige at få gang i et eller andet, inden at Ellen hun fortæller, at hun har afvist mig, så... Jeg vælger lige at snakke med Olli, den bedste wingman i gamet, så han lige kan få mig Lærke op at køre igen. Ja, jeg skal nok. Kan du sende den sådan nu her? Ja, jeg giver den et øjeblik, så det bliver sådan lige alt for... Ej, det vil være for sindssygt, bro. Hvis du gør det ikke. Jeg kunne bare se det på dig. Jeg kunne bare se det på dig, mand. Og så lover jeg, at så bliver jeg der. Oliver, han har ombestemt sig. Nu vil han gerne Lærke igen. Og der skal han bruge min hjælp. Jeg er en bro. Jeg hjælper min bro. Selvfølgelig. Så jeg skal snakke med Lærke og redde tråden ud nu. Nå. Hvad så? Du gør mig sådan helt nervøs. Ja, det kan jeg forstå. Jeg snakker med Oliver. Ja. Igen. Ja, hvad siger han nu? Han har fortrudt. Han har fortrudt. Det kommer overhovedet ikke bag på mig, at Oliver fortryder sit valg. Jamen, jeg ved slet ikke, jeg skal sige. Kæmpe klunk, jo. Er du en idiot? Fuldstændig. Han kan ikke, altså... Ej, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså, han... Jeg tror, det er fordi, at han godt kan se, hvad han har mistet. Altså... Det tror jeg helt klart. Ja. Det var også sådan, det lød på. Sygt. Men hvis han vil sige noget til mig, så kan han sgu tage den i åben for. Det synes jeg er en skide god idé. Fordi at alle har været en del af historien. Mm. Oliver, han har generelt haft det lidt for nemt. Han har gået og kysset lidt med pigerne i krogene og sagt nogle forskellige ting. Så når Lærke siger, at hun gerne vil have, at Oliver bringer den op i et åbent forum og siger det foran alle, så forstår jeg hende egentlig godt. Så har han ikke nogen mulighed for at løbe rundt om hjørnet med nogen. Ja, skal vi hoppe? Det skal nok blive godt, ja. Det er så spændende. Jeg tror faktisk, at der er en chance for, at Oliver kan komme tilbage i varmen. Okay, vi skal. Fik jeg snakket? Har du tid til bukserne, hva'? Nej, jeg er bare mega våd. Jeg har lige været på nu. Lad mig høre, du fik snakket med en? Ja. Ja. Kom sammen med Flæk og Grin. Flæk og Grin simpelthen? Fuldstændig. Jeg tror, hun er på. Er hun på? Jeg tror, hun er på. Men der er et stort mand. Hun vil have, at du tager den i åben forum. Så vil sige foran alle, inklusive Ellen, at det er Lærke, du vil, og du har fortrudt det. Ellers er der ikke nogen chance, Simon. Men der er en chance. 100%. Det gør jeg. Det tror jeg. Der er ingen tvivl, det gør jeg. Jeg har været lidt dum, og jeg har også noget at bevise over for Lærke, så hvis det bare er at sige i offentlig forum, at jeg gerne vil Lærke, så gør jeg det. Ja, der er for... Oi! Oh, jeg så ham! Jeg så ham! Sorry. Jeg har været et kæmpe svin, så hvis jeg kan redde den her ud, så er jeg den bedste i gamet, og jeg gør alt, hvad jeg kan for at få reddet den her ud. Kan vi snakke? Nej. Hvad? Hvorfor ikke? Niks. Hvorfor ikke? Vi har ikke snakket endnu. Hvorfor ikke? Nej, jeg gider ikke. Er det rigtigt? Ja. Skal vi lige snakke? Vi kan godt snakke på et tidspunkt, men ikke lige nu. Hvornår er et tidspunkt så? Men det ved jeg ikke, det finder jeg ud af. Okay. Tager du fat, når du vil så? Det kan jeg da godt. Tak. Jeg har lidt en fornemmelse om, hvad Oliver han jo gerne vil snakke med mig om. Men jeg venter med at tage den, til vi når til festen eller en anden sandhed og konsekvenslej, så jeg kan spørge ham der. Han har sagt til mig, han har sagt til Olli, at han fortryder, at han har valgt Ellen. Så den skal smide sig under fest. Jamen, det har jeg sagt. Jeg tager den først med ham i offentlig forum. Ja. Ja. Jeg synes, det er godt, at Lærke hun stiller nogle krav på Oliver. Han kan ikke tro, at han kan løbe rundt og gøre lige, hvad der passer ham. Fryder du dig ikke sådan helt ekstremt? Jeg fryder mig sindssygt meget. Altså, jeg har det så fedt i kroppen lige nu. Altså, I fatter det slet ikke. Nu kommer Oliver til at hoppe og springe for mig, og det er fedt. It's gonna be a good night, ladies. Jeg hørte, du snakkede med Olli, jo. Mhm. Ja. Du snakkede med Olli. Men så ved du også, hvor jeg står, jo. Nej, jeg vil gerne høre det fra dig. Jamen, jeg havde jo... Ja. Fortrudt mit valg. Nå, havde du alligevel det? Det havde jeg.
Du er så lille. Hvordan er du kommet frem til, at du har fortrudt? Ja, men det er fordi, jeg tog jo daten. Og så kunne jeg bare mærke, den var der ikke. Nu har hun sagt til mig, at hun gerne vil, og nu er der ikke rigtig noget at jage mere. Så bare fordi hun lige pludselig gerne ville, så var det ikke spændende? Åbenbart. Det går ikke særlig godt for Oliver at få mig overtalt til, at vi skal prøve igen. Det er meget sent at finde ud af nu. Det er meget sent. Og det er meget for sent, og der kravler noget på min ryg lige nu. Det er tår. Shit. Jeg synes, det var lidt tæt, hva'? Ja, det får du ikke noget af. Nej, jeg ved godt. Er den helt lukket? Nej. Jo. Nej. Jo. Stop. Ja, du har pisset så meget på mig. Nej. Nej. Der er slet ikke noget at komme tilbage efter. Hvorfor? Jeg er mega skuffet over lærer, at hun ikke er helt klar på mig med det samme. Jeg kan godt forstå hende, men kom nu. Altså, jeg vil jo gerne. Hader du mig så meget? Ja, det gør jeg. Er det rigtigt? Mm. Kom så, Lærke. Sig lige noget pænt om mig. Jeg synes, du er en mega kæmpe nar, og du er en kæmpe klunk, og du er ulækker glunk på, og jeg ser lækker ud. Ej, hallo. Hey, det fungerer ikke. Der er måske ikke så meget pænt at sige lige nu. Åh, nej. Jeg har lige fået sagt til ham, at han er en kæmpe klunk, og at han er grim. Han bliver ved sådan, ej, jeg vil kæmpe, og jeg begynder virkelig at kæmpe nu, og lejen er ikke færdig. Jeg har det så fedt med mig selv lige nu. Jeg ved, at jeg kan lege et lille stykke tid med Oliver, og at han stadig er der. Jeg havde lidt fortrudt mit valg tidligere i dag, så og det gav jeg også udtryk for overfor Lærke og Olli. Må man spørge, hvorfor egentlig? Så er det faktisk også til mig. Ja. Hvad du har fortrudt? Jamen, jeg havde fortrudt, at det var Ellen, jeg gik med. Det var måske nok bare jagten hjemme i Danmark, der var lidt spændende. Og så, så havde jeg fortrudt og ville gerne prøve at redde ned med Lærke, jo, men det ved jeg ikke, om jeg kan. Men hvis du så først får Lærke igen, så synes du måske heller ikke, det er spændende mere jo til sidst. Fordi du kan lide jagten. Fordi det er jagten, du godt kan lide. Nej, okay, sådan er det jo ikke hver gang. Sådan er det ikke hver gang. Jeg er også, men er du reelt interesseret i hende så? Ja. Selvfølgelig, alle havde aldrig været sammen med. Jeg tror, det er bare noget, Oliver han siger. Han nu er Ellen rød, og nu vil han Lærke, fordi han ikke kan få andre. Hej, Ellen. Hej, Lærke. Men Lærke, hvad tænker du? Kunne du finde på at gå tilbage til ham? Nej. Er det ikke fedt for mig, gutter? Du står i en lortig situation lige nu. Ja, men det gør jeg. Men jeg stopper ikke. Så. Jeg er 100% interesseret i Oliver, men jeg har da ikke lyst til at indrømme det over for ham. Så nu skal vi lige se, hvordan tingene de udvikler sig. Hun fortjener også, at du kæmper for hende. Jeg kunne godt have været lidt sødere, både over for Ellen og over for Lærke. X on the beach. Klik hernede i hjørnet og se alle sæsoner lige nu.